Comiclife.com er et program, du kan downloade for at lave dine egne tegneserier. Her er den første side, du møder, når du går ind på comiclife.com. For at gå videre, så kan du enten trykke i midten, ellers så kan du trykke nede på den, der hedder Get Comic Life. Så er det tid til at downloade. Der har du nogle muligheder at vælge imellem. Du kan tage den frie version, eller du kan tage at købe versionen. Vi har netop valgt at bruge den frie version. Her kan du vælge den baggrund, du gerne vil have. Når du har gjort det, så klikker du på den, og derefter går du ned og klikker på det, der hedder Choose. Nu har vi valgt vores baggrund, og nu skal vi have lavet vores tegneserie. Her der vælger du den præcise struktur, som du gerne vil have din tegneserie skal se ud. Her vælger du de billeder, som du gerne vil have ind i din tegneserie, og derefter trækker du dem ind. Og det samme gør du med taleboblerne, der er nederst i billedet. Du vælger den, du gerne vil have, og trækker dem derefter ind i tegneserien. Her har vi så vores færdige produkt.